Løft lige benene. Hvad er det? Jeg er en kurve. Det er udviklingen af Kristines pat over et år. Ser du en for dig lige nu? Ja. Kan du se? De starter på gajoler i december. Mm. Så bliver de til vindruer. Og nu, i slutningen af april, er de oppe ved æbler næsten. Er det egentlig rigtigt, at kysse? Hvem siger det? En lang jern sagde, at jeg havde kysset noget ved gyngerne. Det synes jeg nu ikke, vi gjorde. Hun kan nok godt lide dig. I kommer nok snart sammen. Så skal I jo knalde. Har du prøvet det? Altså, jeg har ude lidt op hos Pelle. Du ved, ham der, der bor oven på for Lindhardt. Hvordan? Du kunne komme med en dag. Det ved jeg ikke.
Jeg skal til Christine. Jeg gider ikke kapgang mere. Sådan at gå rundt på to ben og ligne en idiot. Det er så bare ikke mig. Det ved jeg godt. Skal vi ikke gøre det der? Det kan jeg heller ikke mere. Men det er jo ikke noget. Jo. Det er noget for mig. Det er det også for mig. Det er en masse. Jeg er alene hjemme.